vi har 14 sider. Der er noget, vi kender, vi ved ikke hvad. Falkman og tømmer, du mestrer jo alt. Kende dig makker og elsker med pakker, som mig, Britt og Savn. Med spejpølser, rullepølser, sylte og lever hos dig. Vi skåler i. Det her er en runde værd. Roligt, der er kun 3 igen. Se, der har vi kendet herr Særkirk. Han har fået mig Britt på sin gevir. Sikke dejlig kælling, mig Britt hun er. Hvad hun ser i Kenneth, hun må have stær.